Ja, og velkommen her til syvende mesterskaber i udendørs pro af Jesper. Her er kommet med ud i dag. Han skal ud og have pizza. Pizza skal der til. Og der er mange smukke biler. Det er der godt nok. Og herop kommer den første forhindring for Jesper. Vi skal derind og spise pizza, Jesper. Og det regner voldsomt og blæser voldsomt, og Jesper er på vej til trappen. Vi skal se, hvordan han klarer den fantastiske olympiske trappe her, lige op til domkirken. Der er 8 trin, og der er en konge eller en dronningekrone til Jesper. Hvis han kommer igennem, så skal han blive kaldet dronning. Den er her, og vi har allerede sat den på hovedet af Jesper. Og det kan han godt glæde sig til. Jeg tror faktisk, at han bliver glad for sin dronningkrone. Sin fastelavns krone. Ja, kom så Jesper. Ja, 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 kom så Jesper. Og Jesper er nu i gang med sit store kronede værk her på hans... Hvad er det for en dag i dag? Det er den store kom i trappehu. Ja. Det er da en dronning. Du bliver da prinsesse, Jesper. For din udklædning. Du skal også ned af dem igen. Det bliver endnu værre. Jeg er spændt. Jeg er meget spændt på, hvordan det skal gå. Jesper, nu han kommer her, vi sætter den her fidusværk her. Sådan der. Og vi tager lige et billede af den. Det er utroligt, hvad man kan finde. Så nu står jeg her, så Jesper har noget at falde tilbage på. Ja, ja, han kan se pizza her i forgrunden. Jesper bliver glad nu. Man kan se, hvordan lykken stiger i hans ansigt. Så skal vi herover i tørvejret, Jesper. Vi skal over. Jeg kan se, at du, at du... Hva? Ja, at vi har papir der. Du har papir. Ja, det ved jeg godt. Ja. Det ved jeg godt, Jesper. Det er fordi, så kan jeg huske det. Ja, det er det, du gør. Ja, det skal det jo. Men også skal jeg noget, Jesper. Ja. Kan du se, hvornår jeg skal noget? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Det er ikke på hovedet. Nå, okay. Kan du ikke læse på hovedet? Nej. Jeg skal noget på tirsdag. Ja. Ja, og så har vi været inde og få pizza. Og Jesper, han skal op ad trapperne igen. Og han kigger ind mod... De lever, de trapper. Jesper, for helvede, må du ikke... Se ud, som om du falder, Jesper. Man kan kigge lige ind i brusen derovre. Ja, der er jeg. Kunder stadigvæk på sådan en søndag aften. De er stejle, de her. Jeg må hellere stå hernede, Jesper, så du ikke kommer til skade. Skulle du falde, Jesper, så har du vel en livsforsikring? Livsforsikring hedder det? Ja, det har jeg. Den kan være, den bliver udbetalt til de gamle by eller kattens værn. Hvem ved, Jesper? Det ved jeg ikke. Men jeg kan se, Jesper, han er meget træt med at stå stille i hvert fald. Det er også en hård tid, han er gået ind i. Han lever og ånder kun for sit pizza. Og så skal vi snart til stor fest hos Jesper. Ja, jeg tror, det bliver en søndag. Han begynder at gå tilbage nu fra Jesper.
Nå, du tror ikke, det bliver en søndag, Jesper? Jo. Nå. Men hvad så du sagde til? Hvad? Jo. Det er en meget god stand, det er så. Ja, han er ikke helt fri for lunet, Jesper. Jesper, han kan godt være lidt lunefuld en gang imellem. Og det er vi jo mange, der sætter pris på, Jesper, ikke? Vi er jo mange, der sætter pris på det jo. Ja, du kan godt være lidt lunefuld, Jesper. Nu går drengen derovre, han er stukket af hjemmefra. Jeg er jo ikke nogen. Er der ikke nogen om søndagen? Nej, det er sådan lidt... Se, nu kan jeg lige høre. Prøv at se. Nu tæver det også. Fanden er det sgu. Nej, hvad er der ikke om søndagen, siger du? Jeg siger, det er sådan lidt tosset i dag, ikke? Hvorfor det? Ja. Jamen, du må da ligesom, når du udtaler dig om på pensionisternes vegne, så må du da ligesom sige, hvorfor det er en tosdag. Ej, det er rigtigt, Jesper. Det er en god dag sådan en søndag. Ja, det er det. Jo, der er der. Det er der. Det er der, Jesper, der er åben. Der er åben alle vejen. Hvad nu? Nå. Det var hernede, at jeg var på den dag og stod og gloede. Stod du og gloede? Ja. Nå, hvad gloede du efter så? Ja, det var skulle have en taxa. Aha, en taxa. Så var der helt den vej deroppe. Sagde du vandre eller valdre? Vandre. Få en taxa. Ja. Og det lykkedes for dig, så? Ja, det lykkedes. Ja, det skal jo lykkes en gang imellem, ikke, Jesper? Nu blæser det ikke eller noget, vel? Det regner heller ikke. Det er meget sjovt. Det er sådan helt stille før stormen. Ja, det gør det. Det gør det ikke. Baby Jesper, siger vi, det er nye, ja, jeg siger nye og nye. I hvert fald er det et parkeringshus, baby Jesper, som ikke bliver brugt så meget, eller i hvert tilfælde. Hvad er det for en fantastisk køretøj, der står der? Og vi lukker lige op for Jesper, ja, han er glad for at nu endelig komme ind og sætte sig. Jeg skal det være, Jesper. Ja, han har sat sig nu, Jesper, og sætter sig ind i forten. Forten gør ham godt. Det er godt, han kan sætte sig ind i forten. Forten bliver glad. Ja. Farvel, Jesper. Kan du have en god tur? Ja.